Hej sammen, mit navn er Mathias Nielsen, og velkommen til Q&A. Som sagt, så sagde jeg i min sidste video, at jeg skulle sætte spørgsmål til Q&A, og det har jeg simpelthen... Nogen har jeg gjort, bare ikke i videoen. Men jeg har gjort det på min Instagram, så den er skrevet ned i beskrivelsen, så ja. Her er det første spørgsmål. Hvad var det sidste, du drak? Det ligger faktisk lige om i task. Det er iced tea. Og jeg spørger ikke, hvorfor det er min taske, det er fordi... Det gør det bare. Jeg ved ikke engang, hvorfor det gør det. Men ja. Iced tea. Hvis noget bruges. Så jeg ved faktisk ikke, om det er iced tea. Det smager iced tea. I hvert fald. Er du hot? Sidste, du fik at spise. Værste skade, du nødvendigvis har haft. Det var da kun brækket to. Det var første gang, jeg brækkede noget. Har du nogensinde drukket? Det tror jeg også mange, der har mine alder. Og så er der også dem, som ikke må for deres forældre. Og, det, og så er der også dem, der ikke gider. Men jeg har prøvet at drikke før, så ja. Er du rig? Det var simpelthen alt på den her video. Håber jeg ikke kunne lide den. Og så må jeg bare se, hvad der kommer i næste video, hvad der kommer til at ske der. Men ja, håber jeg ikke kunne lide den. Vi ses bare i næste video.